Så starter vi. Hej alle sammen. I dag, tirsdag den 22. december. Velkommen til alle fremmødte og seere til et nærværende pressemøde, hvor jeg er sammen med landslægen Henrik og politimesteren Bjørn Bay, hvor vi kommer ind i forskellige emner, men mest af alt, som handler om covid-19-situationen. I søndags antal bekræftet smittet, vi indtil nu har set på en enkelt dag her i Grønland. Det vil Henrik uddybe lidt på et lidt senere tidspunkt. Udover det kunne vi se i går, at der er nogle af disse er konstateret ved en fejl. Der har været 2 smittet i Nuuk, og det har fulgt alle karantænereglerne. Det seneste dages tilfælde, selvom det er et stort antal, betyder det ikke, at der er stor smittespredning. Førhen, som tidligere nævnt, så går opsporingsarbejdet i gang med det samme, når der findes et eller flere bekræftede tilfælde. Dette er for at få stoppet en eventuel smittespredning hurtigst muligt. Og som nævnt, er de positive personer alle overholdt deres karantæne. Selvom at smitteopsporing stadig er en stor og tidskrævende opgave, så letter det arbejdet, at alle de involverede har overholdt deres karantæne. Vi kan hurtigt danne os et overblik over kontakter, og det er også derfor, vi vurderer, at der er begrænset risiko for smittespredning som resultat af disse tilfælde. Det understreger igen, hvor helt afgørende det er, at vi overholder vores karantæne, og igen, hvorfor vi ikke må mødes med personer, der er i karantæne. Vi kan jo ikke vide, hvem der smitter. Men vi kan selv medvirke til at minimere chancen for at blive smittet og minimere risikoen for at smitte andre. Nu er en vaccine lige på trapperne, og en eventuel smittespredning i samfundet vil gøre vaccinationsprocessen meget besværlig. Vi skal derfor undgå smittespredning, både af hensyn til vaccinen, men også af hensyn til de store sundhedsmæssige og økonomiske konsekvenser af en eventuel nedlukning. Vi har øje for målet og ranker op i os selv. Vi spritter af og vasker hænder. Og vi holder afstand. Det er den bedste gave, vi kan give til os selv og andre. Af hensyn til vores familie og medborgere. Nu vil Henrik fortælle lidt om det nye tilfælde i Ilulissat og anbefalingerne til os alle. Henrik, værsgo.
Som nævnt, så har vi fået 2 nye smittede her i Nuuk, som blev fundet i går. De har ikke noget med hinanden at gøre. Det vil sige, at det er 2 rejsende, som er kommet ind uafhængigt af hinanden. Det viser med al tydelighed det pres, der kommer udefra nu. I søndags der udmeldte vi, at vi havde 6 smittede i Ilulissat. Det viser, at det stod ikke helt så galt til. Vi undrede os selv over resultaterne. Derfor gik vi i gang med at undersøge dem alle sammen en gang mere. Med en ny podning og det hele. Og så har vi fundet ud af, at der er sket en fejl i analysen, så der er sket forurening af nogle prøver. Fejlen den skyldes, har vi så fundet ud af nu, at de havde i Ilulissat ikke helt det rigtige udstyr til at lave det på en måde, så man undgik forurening. Det er mit ansvar, og jeg vil gerne beklage, at det er gået ud over nogle mennesker, som har fået noget at vide, som efterfølgende viser ikke at være korrekt. Vi har ikke været gode nok, og har ikke sikret alle detaljerne, og det har jeg ansvaret for. Så jeg vil gerne personligt beklage over for de mennesker, som har haft ulempe ved at få at vide, at de var positive, og bagefter få at vide, at det var de ikke. Situationen i Ilulissat er, at der er 1 familie, der er smittet. Der er 1 familie med 3 medlemmer, der er blevet smittet. De 2 er kommet rejsende hertil, har haft smitten med og smittet en 3. Men familien har været i karantæne. Den har de nøje overholdt. Og udover at de har kørt ind til Ilulissat i en taxa, som vi har fat i, så har vi ikke nogen grund til at tro, at der er sket smittespredning i Nuuk, i hverken Nuuk eller Ilulissat i de senere dage. Men vi skal også huske, at selvom vi får testet alle, eller næsten alle, så vil man stadigvæk kunne have covid-19 i kroppen, som først kommer på et senere tidspunkt. Det kan jo dukke op til 14 dage efter, man har været udsat for smitte. Og det betyder også, at med det smittepres, vi har nu blandt de rejsende, der kan vi ikke være helt sikre på, at der ikke er smitte rundt omkring i Grønland, et eller andet sted. Derfor må vi tage alle de nødvendige forholdsregler, som om, at der er smitte derude. Så vil jeg også sige lige en lille smule om, hvor vi er med vaccination af befolkningen her i Grønland. Vi er i daglig kontakt med de danske myndigheder omkring leverancer til Grønland. Meldingerne skifter fra dag til dag, for som det også fremgår af medierne, så har det hele tiden været meget usikkert, hvor hurtigt der kom leverancer til Danmark. Men som det ser ud nu, så regner vi med, at vi får de første vacciner i uge 53. Det bliver ikke ret mange i så fald. Og det kan også være, at det bliver udsat lidt, for at vi så får lidt flere samlet. Formentlig bliver den første vaccine, vi får, bliver en vaccine fra Pfizer, som er vanskelig at håndtere.
Men når der kommer en anden vaccine på markedet længere hen i januar, så forventer vi, at Grønland udelukkende vil blive forsynet med den ene vaccine, som er nemmere at håndtere, og som vi nemmere kan bruge over hele landet. Så snart vi ved noget mere om, hvad for nogle vacciner, og specielt hvor mange vacciner vi har, vil vi fremlægge en mere detaljeret plan. Men det giver ikke mening lige nu, hvor vi ikke ved, hvornår og hvor mange vacciner vi får. Tak. Så siger vi tak til Henrik, så er det Bjørns tur. Både Naalakkersuisut for Sundhed og Landslægen lige har sagt, så er der ikke lige noget, der tyder på lige nu, at vi har smittespredning i samfundet. Og der vil jeg godt fra politiet sige tusind tak til de indrejsende. Det er vores helt klare opfattelse, at de indrejsende har forstået budskabet fra sundhedsvæsenet om, at det er vigtigt at overholde karantænereglerne. I forbindelse med de efterhånden en del sager, vi har haft de sidste par uger om folk, der er testet positiv, der har vi haft kontakt til rigtig mange af jer. Og i alle tilfælde har vi oplevet, at alle har taget karantænereglerne alvorligt. Men som Henrik også sagde, så er der en risiko for, at der er noget, der smutter igennem nettet. Og derfor så vil vi her de næste 10-14 dage i politiet have et helt særligt fokus på julehandlen, handlen mellem jul og nytår, og så den måde, vi går i byen på, altså på caféer, barer, værtshuse, restauranter og diskoteker. For vi frygter, at det er her, at en eventuelt ikke opdaget smitte vil kunne sprede sig. Vores erfaring er, at langt de fleste af butikkerne og steder, hvor man går i byen om aftenen, de er rigtig, rigtig gode til at sikre, at coronareglerne og anbefalingerne de bliver overholdt. De her steder er underlagt nogle ret strenge krav til, hvordan de skal indrette deres forretninger og restauranter. Og i den forbindelse, så vil jeg virkelig gerne bede alle jer, der skal ud og handle, og alle jer, der har tænkt jer at gå en tur i byen om, at hjælpe butikkerne og værtshusene. Eksempelvis, når en dørmand siger, at der må altså ikke komme flere personer ind på et sted, så respekter dørmandens klare udmelding og gå fra stedet igen. Lad være med at diskutere det med ham. Han skal overholde reglerne. Og lad være med at stimle sammen foran indgangen. For der kan vi også frygte, at der kan ske smittespredning. Husk også at holde afstand, når I handler ind. I hjælper butikkerne og de øvrige kunder vil kun være én fra familien, der går ind og handler. Det er ikke lige nu, at man skal gøre det til en familieudflugt og handle ind. Det er smitterisikoen simpelthen for høj til. Og husk, når I går ind i forretningerne, der står håndsprit, brug det. Og så vil jeg godt slutte af med fra Grønlands Politis side og sige tusind tak for hjælpen i coronaindsatsen. Og rigtig glædelig jul. Godnat. Vi siger tak til Bjørn. Af hensyn til den nuværende situation med øget smittepres, har vi
besluttet at implementere nogle nye tiltag. Da smitterisikoen fortsat ankommer her til landet udefra, er disse tiltag rettet mod det indrejsende. Det indrejsende vil fremover blive kontaktet telefonisk dagen efter indrejse og blive orienteret om indrejse- og karantænereglerne. Det indrejsende, der eventuelt ikke møder op til deres retestaftale 5 dage efter indrejse, bliver også kontaktet telefonisk og orienteret om pligten til at gennemgå 14 dages karantæne, hvis det ikke vælger at lade sig blive testet. Og jeg skal fortsat opfordre alle borgere, og særligt det indrejsende, til at fortsat at være opmærksom på reglerne og naturligvis at følge myndighedernes anbefalinger. Vi har allerede gjort meget for at minimere antal rejsende og derved reducere risikoen for at smittet kommer ind i landet. Det sidste fly fra Danmark til Grønland ankom den 19. december. Det betyder, at vi har lukket ned i mindst en uge for indrejsende. Vi kan håndtere kontrolleret smitte, hvis vi står sammen om ansvaret. Derfor appellerer vi endnu en gang til, at vi alle udviser samfundssind og mindsker risikoen for ukontrolleret smitte ved at følge myndighedernes anbefalinger. Vi kan lave rigtig mange restriktioner, men disse tiltag nytter ikke, hvis vi ikke sammen udviser et individuelt ansvar. Jeg ved på vegne af Naalakkersuisut og på vegne af dem, jeg står sammen her, sige, at vi ved godt, at vores tålmodighed er blevet testet. Vi har alle i mere eller mindre omfang måtte gøre mange ting anderledes, end hvad vi er vant til i år. Derfor skylder vi hinanden et stort tak, og ikke mindst lidt mere tålmodighed, indtil der er fuld kontrol over covid-19-situationen verden rundt, og indtil vi får adgang til vaccinerne. Der er ikke andet for. Med disse ord, så vil vi gå over, så åbner vi for spørgsmålene fra pressen. Først kommer Jens Henrik, derefter kommer Merete. Et spørgsmål til landslægen. Vi skal nok holde roligt. Der er ikke smittespredning. Det er kun bestemte folk, der er smittet. Men nu har man lukket alle vejene til Grønland fra Danmark, og især når der er kommet en anderledes corona, som er anderledes, som vi kender i England, som er en efterkommer af en corona, som er anderledes.
Og vi har lukket landet 19. december, og vi skal til at åbne snart igen, og der er stadigvæk rigtig mange indrejsende, efter at det har holdt jeres jul. Kan man den her nye corona, som er mere smittebærende, er der fare for, at den kommer ind til Grønland? Ja, men jeg vurderer, at den er meget lav, den risiko. Lige nu er der blevet restriktioner fra rejser fra England ind i rigsfællesskabet. Der er enkelte smittede allerede i Danmark. Vi kan ikke fuldstændig udelukke, at det tilfældigvis skulle være dem, som rejser hertil. Men det er meget usandsynligt. Selvom at vi i de første uger i det nye år får 1.500 rejsende til Grønland. Men det system, vi har sat op med testning i København, med de skærpede forholdsregler omkring karantæne og retestning, der mener vi, at vi med meget, meget stor sikkerhed lige så godt vil kunne fange disse nye varianter af virus, som nu er i omløb. Merete Ratsimi. Ja. Følgende spørgsmål. Merete, du lige. Så kommer Merete bagefter. En følgende spørgsmål. Hvor meget har I sikret? Men vi kender jo allerede ellers, at der er nogle folk, der ikke kender til, at der er nogle folk, der går i panik på sociale medier, at landet ikke er lukket, men og der er rigtig meget begrænset flytrafikken indenrigs. Hvordan kan I sikre, at i alt 5 personer, både i Ilulissat og i Nuuk, hvordan kan I sikre, at der er smittespredning indenrigs? Kommer der være nogle lidt strengere restriktioner, eller for at sikre, at der netop ikke er smittespredning? Vi kan jo ikke sikre det 100%. Men vi mener trods alt, at det system, hvor vi nu har de avancerede testmaskiner spredt ud 8 steder i Grønland, samtidig med, at vi har mulighed for at sende test til de steder, hvor man kan undersøge dem. Sammenholdt med alle de regler, der er sat op, så mener jeg, så har vi i hvert fald et meget finmasket net til at fange, hvad der kommer ind. Men som det er sagt mange gange før, vi kan ikke være helt sikre, og det er derfor, vi bliver ved med at gentage, syge, som har symptomer på covid-19, skal kontakte sundhedsvæsenet. Vi skal alle sammen være opmærksom på smitte og handle på det, hvis vi har mistanke om det. Og på den måde mener vi trods alt, at det er muligt at fortsat at have Grønland åben på forsvarlig vis. Men det er klart, vi kan ikke forudse alt. Der er jo sket ufattelig meget det sidste år, som vi ikke havde forudset. Ja, tak. Henrik, det er også til dig. I forhold til den forurening, der er sket ved testningen, hvad har I så gjort for at undgå, at den slags sker igen? Og er det ens på hele kysten, eller er det et problem, der har været enestående for Ilulissat? Vi fik meget hurtigt afklaret, at vi havde et problem. Netop fordi vi selv var opmærksom på, at det var nogle ekstraordinære mange positive, der var. Og derefter blev der straks iværksat en meget nøje undersøgelse, hvor vi også har haft eksperter uden for Grønland inddraget i det,
de kontakter, vi har på Statens Serum Institut i Danmark, til at rådgive os om de hygiejniske forhold og problemer, der kan være, når man laver selve testene. Dermed mener vi, at vi helt sikkert har påvist den fejl, som jeg nævnte før, som ligger i, at der var noget udstyr, som ikke var egnet til det formål, som det blev brugt til, og det har jeg ikke set, og det er en fejl. Og vi er nu også ved at finde ud af, om der er andre steder på kysten, at der er det problem. Her i Nuuk er det ikke, det har vi allerede undersøgt. Og vi har også det rigtige udstyr, som nu vil blive fordelt de steder, der måtte være brug for det. Sådan er det, når der er gang i mange ting på én gang. Der var en lille detalje, der er gået galt. Det havde konsekvenser, men heldigvis i den rigtige retning. Jeg siger, Bibi, du siger Maria. Og derefter Marie. Det er lidt i tråd med Maretes spørgsmål, men kan man være sikker på, at de andre prøver, som generelt er blevet taget i Ilulissat, om de er retvisende? Ja, det mener jeg, at man kan være helt sikker på. Fordi vi har foretaget analyser af alle en gang mere. Og det forholder sig sådan, at hvis man laver en test, så er der ikke nogen fejl i testapparatet. Problemet har ligget i, at man er kommet til at forurene nogle prøver, fordi vi ikke havde sikret, at man havde det rigtige udstyr til at håndtere prøverne. Så apparaterne, vi har, er meget, meget avancerede, og der er ikke nogen som helst grund til at tro, at der er fejl i dem. Jeg kan også sige, at det er sådan, at vi altid laver en dobbeltanalyse af alle test. Her i Nuuk foregår det på 2 forskellige maskiner. Der er først et sæt apparatur, hvor de bliver fundet positive. Dem, der så bliver fundet positive, de test bliver analyseret en gang mere på det avancerede udstyr, som vi indkøbte med amerikansk bistand. Så vi er ikke i tvivl om, at dem, der er positive ved selve testningen, de rent faktisk er positive. Først har vi Maria, og derefter Nielsen. Det er også en spørgsmål til landslægen. Den minder lidt om min kollegas spørgsmål. Men for eksempel tilfældene i Ilulissat, hvor man bagefter fandt ud, at maskinen ikke, måske er i stykker, eller fungerer ikke optimalt. Og i forhold til tidligere undersøgelser, kunne der være nogle positive, men hvor maskinen viste negativ? Nej, det er umuligt, at det kan forekomme. Fordi det, der har været udfordringen i Ilulissat, det var, at man pludselig havde adskillige positive. Derfor blev vi opmærksom på, om der kunne være noget mærkeligt. Men kernen er, at der var nogle positive imellem dem. Der forekom bare en forurening over i nogle andre prøver. Når vi nu for eksempel har et enkelt tilfælde oppe i Kangerlussuaq, som vi havde for nogle uger siden, jamen så er der ikke nogen tvivl om, at det er positivt. Når vi får for mange positive, ja, så er det fordi, som jeg siger, at der sker en forurening til nogle rene prøver. Men at testen er god, det er i sig selv, det er der ikke nogen som helst tvivl om.
Politimesteren og Beruti. Jeg har lige et spørgsmål til politimesteren. Du nævnte, at vi har opført os rigtig, rigtig godt, helt generelt, også i værtshusene og i butikkerne. Og du nævnte også, at det vil være lidt mere aktiv med hensyn til opførsel i værtshusene, eller hvor der vil være lidt mere kontrol i butikkerne. Hvor meget synligere bliver I med hensyn til kontrol og syn i butikker og restauranter og i værtshuse? Der er ingen tvivl om, at borgerne, som kommer i butikkerne og på værtshusene, de vil se politiet en del mere, end man normalt gør. Det er jo helt almindeligt, at vi laver værtshuskontroller, og vi laver rutinemæssig patruljering, også i indkøbscentre. Men der er ingen tvivl om, her de næste par uger, der vil man se os markant mere, end man plejer. Jeg vil tillade mig ikke at sætte sådan præcise tal på, og det er sådan en principiel politimæssig ting om, at vi helst ikke vil fortælle i detaljer, hvor mange folk vi sætter på, hvad tid og sådan nogle ting. Men det kommer til at være markant mere, end man har set indtil nu. Det er mere forebyggende. Der er ingen tvivl om, at det vi vil gøre, det er jo egentlig det er at være til stede forebyggende. Vi skal nok komme, når man ringer efter os. Men det aller vigtigste for os, det er ikke at få skrevet en masse bøder, så vi kan få tjent en masse penge til statskassen. Det vigtige for os, det er, at vores tilstedeværelse minder både butiksejere og værtshusejere, og ikke mindst kunderne og gæsterne om, at det er altså vigtigt, at vi hjælper hinanden med at bekæmpe corona. Spørgsmål til landslægen. Du nævnte forrige uge, at vi kan få en vaccine. Og du nævnte også, at man skal lave en yderligere planlægning. Og kan I allerede sige, hvem der vil blive prioriteret i vaccinationen? Jamen, jeg kan sige helt overordnet, der vil vi prioritere det, som Verdenssundhedsorganisationen WHO og andre myndigheder i alle andre lande gør, nemlig at det er dem, der i første omgang prioriteres, af dem, som har størst risiko for at blive alvorligt syge og dø af covid-19. Og desuden er der et særligt fokus på medarbejdere i sundhedsvæsenet og på alderdomshjemmene og i ældresektoren i øvrigt, fordi disse medarbejdere, hvis de er smittede, jo kan bringe smitten netop hen til dem, som vil kunne blive alvorligt syge og dø af covid-19. Så man kan sige helt overordnet, der planlægger vi at følge de internationale retningslinjer, som gør sig gældende alle steder. Du nævnte, at den her vaccine kan være kompliceret med hensyn til håndteringen. Hvorfor er det kompliceret? Den vaccine, der er på vej til Danmark nu fra firmaet Pfizer, den skal opbevares ved minus 80 grader. Det i sig selv er ekstremt komplekst, når man skal transportere den 4.000 kilometer til Grønland med flere forskellige fly. Og vi skal have anbragt den det rigtige sted i den rigtige fryser. Desuden skal den igennem en betydelig kompliceret optønings- og fortyndingsproces, før den kan bruges. Og når den først er
i køleskab, kan den kun holde sig i 5 dage. Og det betyder, at den samlet set er ganske vanskelig at have med at gøre, og derfor ikke for eksempel er egnet til at flyve ud til de steder i Grønland, der ligger langt væk fra der, hvor de her særlige minus 80 grader frysere, de står. Får vi lige Jensine som det sidste spørgsmål, og så afslutter vi. Jeg har lige et spørgsmål til Naalakkersuisut. Du nævnte, at det indrejsende vil blive holdt ekstra øje fra offentligheden og få et opkald dagen efter. Hvad er det for en procedure, I har? Og tillæg til spørgsmålet og bekendtgørelsen, som er gælder stadig. Er der nogle planer for at lave nogle ændringer, eller skal vi forvente, at bekendtgørelsen er nok til at være tryg? Jeg skal lige nævne, at bekendtgørelsen gælder til 31. januar til 21. Og vi holder øje tæt på, hvordan det udvikler sig i befolkningen, og i forhold til det indrejsende, den særlige forhold, hvor det vil få opkald. Og det i sig selv er til at sikre, at folk holder deres karantæneregler. Og i coronastaben vil der være flere folk til at arbejde, hvor der vil være folk til at ringe til indrejsende, for vi kender jo, at der er en del, der også er med til at holde øje med, om folk følger reglerne. Så det er også for at sikre, at indrejsende kender til de egentlige regler, og at vi sikrer, at det afholder det. Derfor har vi lavet en procedure, hvor det får et opkald. Og således er vi færdige med dagens pressemøde den 22. december. Jeg kan måske lige nævne, en af de store ændringer er, at da vi holdt den nedlukning efter foråret, var forholdene meget anderledes, hvor der var ukontrolleret smittespredning. Derfor måtte vi nedlukke. Og indtil nu har vi lært og erfaret, og nu har vi en strategi i vores bekæmpelse og forebyggelse af corona. Derfor kan vi leve trygt og være trygt med, at det indrejsende følger karantænereglerne og ikke behøver at være bekymret over, at der vil forekomme en smittespredning. Derfor skal vi ikke gå i panik og anbefaler, at vi alle sammen hjælper hinanden og håber, at alle i befolkningen vil opleve det gode ved jul. Og der er jo kun 2 dage tilbage, og jeg håber virkelig, at I vil få en glædelig jul. Det siger jeg på vegne af Naalakkersuisut, og glædelig jul, og vi skal nok give lyd igen, så frem der er behov for det. Tak.